Hej alle sammen. Velkommen til Ecolinguist-kanalen. I denne episode skal vi se på, hvor gode hollandsk og tysktalende er til at forstå dansk. Mit navn er Magnus, jeg er ingeniør, og jeg har også to kanaler på YouTube. En, hvor jeg bruger tid på at forklare om programmering, og en anden, hvor jeg bruger tid på at forklare om forskellige ingeniøremner som robotter. Lad os møde de andre deltagere. Hallo, ich bin die Evelyn, ich komme aus Wien, Österreich. Ich bin Rockmusikerin, ich spiele Bass in 3 Bands und ich arbeite als administrative Assistentin an einer Universität. Hallo, ich bin Terza, ich komme aus Nederland. Ich spreche Nederlands, Engels, Duits und Zweeds. Und ich habe einen YouTube-Kanal, waarin ich wandel und praat. Dingen uitleg voor mensen die Nederlands willen leren. Oké. Nu skal vi i gang med udfordringen, hvor folk skal gætte et ord baseret på beskrivelser. Det første ord, vi går i gang med, hvad er det? Dette er en del af planteriget. Det er det, som alle planter starter med at være, før de vokser så store op af jorden. Dette er ofte en del af frugterne fra en plante. Det kan også være en del af blomsterne. Dette er oftest en meget lille del af planterne. Og planterne lægger selv disse i jorden. I naturen fungerer det ved, at planterne taber disse ting på jorden. I landbruget og i gartnerier er det mennesker, der tager sig af dette. Ja. Har I en idé om, hvad det kan være? Ja. Ik denk het wel. Evelyn? Ja, ich denke, es könnte ein Baum sein. Also ich habe verstanden, es kann klein oder groß sein, es ist eine Pflanze und man kann es in die Erde setzen. Es gibt sie in der Stadt und am Land und sonst habe ich nicht viel verstanden, muss ich zugeben. Okay. Jason? Ja, ik denk dat het een zaad of pit is. Ik hoorde ook planten en dat het een deel van een plant is. Dat het heel klein is. Ja. Dat het een deel van de vrucht of van de bloemen is. En dat een boer het ook gebruikt om in de grond te stoppen. Okay. Jeg tror, at du havde ret. Evelyn, du sagde træ, men det er ikke træ. Skal vi se teksten? Ja, bitte den, bitte den tekst. Hvad det er baseret på teksten? Så jeg læser op. Dette er en lille enhed, som kan vokse og blive en ny plante. Ja. Mange frugter og grøntsager indeholder disse. De bruges ofte i landbruget og i gartnerier. De har potentiale til at blive meget større. Evelyn, måske et andet gæt? Blumenzwiebel. Ja, det er rigtigt, tror jeg. På dansk. Frø. Frø, ja. Dat is ook in het Zweeds, is frø, zaad, ja. Ja, vi kan også bruge ordet sæd om dette, men det bruges oftest frø. Ord nummer to. Dette er noget, der falder ned fra himlen. Det er sker naturligt, når det er koldt nok. Det er oftest, når det er vinter, at det sker. Dette falder ned på jorden og bliver på jorden. Det er koldt. Man kan bruge det til at lave kampe, hvor børn kan kæmpe mod hinanden ved at kaste dette på hinanden. Det kan bruges til at bygge ting. Det kan bruges, ja. Hvilke kleur heeft het? Kleur? Groen, blauw. Rund. Welke kleur? Du kan lave den rund. Men når den falder ned fra himlen,
så er det oftest i meget, meget små, små ting, ja. Små kolde. De kan have utrolig mange forskellige former. Så hver af de her, der falder ned, kan være forskellige alle sammen. Ja, maar welke kleur heeft dat? Is het groen, of is het blauw, of is het geel, of is het oranje? Det er hvidt. Ja. Og det kan falde på jorden, og hvis det falder meget på jorden, så bliver landskabet hvidt. Ja. Har I en idé om, hvad det kan være? Ja. Okay, Tjersen. Ja. Ik denk dat het sneeuw is. Het valt naar beneden van de hemel, dus uit de wolken, denk ik, ja. Op de ja. Aarde. Het is koud en het gebeurt alleen in de winter. En ja. Het blijft op aarde liggen en het is wit. Ja. En ik denk dat je ook zei dat je er een bol van kunt maken en dan kunt ja. Gooien. Ja. Ja. Of dus de børn. Ja, små børn. De kinderen. Ja. Evelyn? Ik heb ijs. Ijs? Weil ik heb verstanden, wenn es ja. Kalt is im Winter, es kann verschiedene Formen haben, eben dann, es kann rund sein oder eckig sein, also habe ich eher an Eiswürfel oder Formen gedacht, indem man es formen kann. Aber jetzt, wo Tirsa das mit dem Schnee eingeworfen hat, bin ich auch eher bei Schnee. Ja. Vor allem, ja, weil du auch okay. gemeint hast, Kinder, ja, okay. Kinder werfen es gerne. Det er Schnee. Schnee. Aha. Schnee. På dansk, Schnee. Så det var helt rigtigt. Eller ice, is på dansk kan også, det er jo ikke helt sne på dansk, er is noget, der er på søerne, ja. Men sne kan også blive til is, hvis det tør og fryser ja. Igen. Så. Ja, als het dooit en dan weer vriest, dan wordt sneeuw ijs. Ja. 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 Winterschnee und Eis, es ist kalt, wir haben es ja. alle irgendwie verstanden. Und Eis, was je so eet, ist das auch Eis? Eis? Is in Dänisch? Is på dansk. Schnee, det der faller fra himlen. Ja. Und so ein Eis eten, was je eet, was je kunt kopen, heet das auch Is? Is, ja. Ah. Want in het Zweeds is dat glas een heel ander woord. Ja, det er rigtigt. Ja. Det, det er svensk. De har nogle af deres egne ord der. Ja, ja. Ja. Okay. In Österreich okay. auch selbes Wort. Eis für auf der Straße Eis. Oder Eis zum Essen. Essen, ja. Ja. Okay. Ord nummer 3. Hvad er det? Dette er et skriveværktøj. Man ofte bruger i skolen. Det har en kerne, som er lavet af grafit, men i gamle dage brugte man bly. Man kan slette det, man har skrevet, hvis man har et viskelæder på enden. Det kan spises for at kunne skrive tydeligt. Når man skriver, og man skriver hårdt, så kan spidsen ofte knække, og så får man en dårlig skrift, når man skriver. Dus als je hard duwt, gaat het kapot? Hard duwt? Als je hard duwt, gaat het dan kapot? Det kan. Når du skriver, så kan spidsen knække. Knække, knak. Og så vil stregen blive forkert, udvisket, tyk okay. og grim. Har I en idé om, hvad dette kan være? Ja. Evelyn. Ich glaube, es ist ein Bleistift. Bleistift.
Weil du hast gesagt, es ist zum Schreiben ein Werkzeug, es wird in der Schule verwendet und es hat einen Kern aus Graphit. Den Rest habe ich dann nicht mehr ganz so gut verstanden. Ich glaube, es ging dann zwischen dir und Tirse irgendwas mit, wenn es zerbrochen ist, kann es immer noch schreiben und man kann es immer wieder anspitzen. Also das war für mich so der Hinweis, dass es ein Bleistift sein muss. Det er rigtigt. Du har forstået alt. Ja. Ja, ik dacht vulpen. Dat is een pen met inkt. En ik hoorde ook een schrijfwerktuig voor in school. Maar ik verstond blue en dacht dat dat inkt was. En als je hard duwt, dan kan dat ook ja, knakken. En dan wordt de lijn waarmee je schrijft ook niet goed, verkeerd. Oké. Maar bleistift, zei jij, Evelien? Mm-hmm. Ja, bleistift. Dat is, ja, dat is potlood. Potlood. Ah. Ja. Oké. Blyant, på dansk. Blyant. En hoe heet dan een pen? Kuglepen. Dette er en kuglepen. Kuglepen. Ah ja. En kuglepen. In Österreich sagen wir Kuli. Ja. Ah. På tysk. Hvad er det på tysk? Kugelschreiber auf Hochdeutsch. Aber Umgangssprache Kuli. Kugelschreiber. Ja. In het Nederlands heet dat een balpen, omdat daar een bal in zit. Balpen. Ja. Zo wie auf Englisch. Mm-hmm. Ballpen, ja. Ja, ballpoint, ja. Men hvad er så en vulpen? Fyldepen. Ah. Fyldfeder. Von voll füllen. Ja. Ja. Jeg forstår. Ja. Okay, ord nummer 4. Det fjerde ord. Hvad er dette? Det er tur, der tillader folk at krydse over floder, veje eller jernbanespor. Det er en struktur, der er bygget af mennesker. Den er meget stor oftest. De kan være lavet af forskellige materialer, såsom stål og beton, træ og sten. Store byer og trafikerede områder har ofte mange af disse, og nogle er kendt for deres arkitektoniske design. Har I et bud på, hvad dette kan være? Wil je de eerste zin nog een keer zeggen? Die heb ik niet goed gehoord. De eerste zin. Okay. Den første, det er en struktur, der lader folk og køretøjer passere over floder og veje og togbaner. Det er en stor, et stort bygningsværk. De kommer i mange forskellige former, og de kan være bygget med mange forskellige materialer. De kan være bygget med træ og beton. De kan være bygget i stål. De kan være bygget i sten. Det er et bygningsværk, som mennesker bygger for at komme over noget. Hvorfor wordt het gebruikt? For at komme over noget. Ah. Tessa, hvad er dit bud? Ja, ik heb een idee. Ik denk dat het een brug is. Een brug, oké. Okay. Ik heb jou horen zeggen, het is een structuur door mensen gebouwd. Het is groot. Het kan verschillende vormen hebben. Het kan van verschillende materialen zijn, van staal, beton of hout. En het wordt gebruikt om ergens overheen te gaan. Dus ik denk een brug. Ja. Oh, Evelyn? Ja, ik ben daar bij Tirsa. Het is een brücke. Een brücke. Het is een bouwwerk dat voor de algemeenheid daar is. Also voor alle. Es kann aus Stein, Holz oder Beton gemacht sein und ja, es ist, um drüber zu gehen, eine Brücke.
Okay. Godt. I har begge gættet korrekt. Yes. På dansk. Bro. Bro. Mm-hmm. Ja. Ja, det går jo godt. Ja. Det er jo lige før, I forstår alle mine sætninger. Det femte ord. Hvad er det? Dette er et område med mange træer tæt på hinanden. Og dette er hjemsted for mange forskellige dyre- og plantearter. Det spiller en vigtig rolle i at opretholde jordens økosystem og klima. Mennesker søger dette sted for vandreture, camping og fuglekig. Det kan bruges til udflugter. Der er oftest en masse natur i disse områder, såsom sumpe, sumper og søer. Der kan være forskellige former af disse, som bygger på træer af forskellige arter. Der kan være bøg og elm. Der kan være fyr og løv. Wonen er ook dieren? Dieren? Wat voor soort dieren wonen daar? Hvad forsøgte dieren wonen daar? Dieren. Oder welche anderen Lebewesen? Apen, olifanten, wolven. Wolven? Men det kommer an på, hvor i verdenen det er. I Danmark, der kan være ulve, men ingen bjørne, ingen løver eller tiger. Men i Afrika, der kan være mange forskellige dyrearter, ja, såsom løver og giraffer. Evelyn, har du en idé om, hvad dette kan være for noget? Eine Idee, ja, aber ich habe wirklich nicht viel verstanden. Ich habe es tipp den Zoo. Ach, ich habe verstanden, okay, es ist irgendwie ein Ort, wo es Tiere gibt und wo ein Ökosystem ist und das ist irgendwie gemacht oder von Menschen beeinflusst. Ja. Aber ja, mehr habe ich nicht so ganz verstanden. Und ihr, okay, beide habt dann gesprochen über verschiedene Tiere, Elefanten und Löwen. Aber, und Wölfe, das habe ich verstanden, aber den Kontext habe ich nicht verstanden davon. Ja, okay. Tirsa, hast du eine, ja, Idee, um, was das kann sein? Ein Bos. Okay. Want er zijn, het is een gebied met veel bomen, dieren, ja, en planten. Ja. En het is belangrijk voor het ecosysteem en voor het klimaat. Ja. Jamen, de... En je hebt op het einde nog wat vertaald, dat kon ik niet verstaan. Maar toen ik vroeg of er ook dieren wonen, ja, welke dieren, dat is verschillend op de aarde. In Afrika andere dieren dan in Denemarken. Dus ik denk bos. Ja, tror at det er rigtigt. Men jeg er ikke sikker, fordi på dansk er det skov. Ja. In het Zweeds skog. På skog, ja. Ja, ja, det er ret. Ja. Der Wald auf Deutsch. Der Wald, ja. Okay. Ganz ein anderes Wort. Hele andere woorden. Waar dat vandaan komt. Ja, Tirsas spørgsmål vildledte Evelyn en lille smule, fordi vi snakkede om giraffer og elefanter. Og så kan man jo godt forledes til at tro, at det er en zoologisk have, men ja, så. Ja. Yes, so we reached the section of the video in which we share our impressions about the whole experience, all the challenges. So can Dutch and German speakers understand Danish? Evelyn, what do you think? Partially, I would say. Some words were very clear and other words were completely foreign to me, especially the first challenge was very difficult. The text helped. So reading Danish is probably more intelligible for me as a German speaker than hearing it. And Tirza, what about you? What do you think?
I think I had a lot of help with my Swedish knowledge. I always think that Danish is sounds a bit between German and Swedish. It always feels like I have to be able to understand. But when I drive through Denmark on my way to Sweden and I have the radio on, I don't understand a thing. But Magnus talks really slow and tydlig, tydelig. Tydelig. So, yeah. So this was very good for me. I could understand most half of everything you said. Mm-hmm. Yeah. And Magnus, did the challenges go as you expected them to go? I should probably have brought the text in just to be sure at the end, because then we could have probably have had a higher success rate. I was very surprised to hear that both Tirsa and Evelyn seemed to get a lot of my sentences, not just words, but whole sentences. I think it went well.